Velkommen til. Jeg håber, I har haft en god WordCamp indtil videre. Mit navn det er Jan. Jeg skal snakke lidt om WordPress og sikkerhed. Og lidt om, hvad vi kan gøre for at forbedre sikkerheden. Ikke kun for os selv, men også for vores kunders kunder. Fordi jeg ved, at der er en hel del herinde, der sidder både som udviklere og som leverandører. Nogen har teknisk forstand, nogen har ikke så teknisk forstand. Vi er på mange forskellige niveauer. Og en af de ting, som jeg har erfaret gennem min 8 år med WordPress nu, er, at rigtig mange af de løsninger, jeg får overdraget, der ser jeg, der er ikke gjort noget særligt for sikkerhed. Gudsketak og lov, så sker der ikke noget for de fleste af de her sites. Men det har jeg tænkt mig at gå lidt hen over i dag. Og nu starter vi bare lige ud med sådan en lille kort introduktion, fordi det har jeg hørt, at det skal man gøre. Så vi kommer til at snakke lidt om, hvorfor vi har et ansvar. Hvad er sikkerhed egentlig, når vi snakker sikkerhed? Og hvad kommer vi til at snakke om i dag? Fordi hvis vi siger sikkerhed og IT, jamen, der er rigtig meget. Det er virkelig, altså, jeg kunne snakke i dagvis om det. Det er der også nogen herinde, der ved. Men, og så hvad det udfordringen egentlig er omkring sikkerhed. Og hvad er løsningerne på det? Og så til sidst, så tager vi nogle spørgsmål til folk, hvis I har nogle spørgsmål omkring emnet. Men lad mig starte med at sige til en start, at det vi kommer til at snakke om i dag er sikkerhed i forhold til WordPress. Vi kommer ikke til at snakke om server, vi kommer ikke til at snakke om, hvordan overfører du dine filer sikkert til websitet, hvad med at finde en sikker hostingløsning, alle de ting, for det skulle simpelthen bruge flere timer. Og vi har cirka 45 minutter at dække det her i, så vi kommer bare til at snakke WordPress, og vi kommer til at tage en, hvad kan man sige, et perspektiv på det, hvor at man kigger på det som begynder. Så hvis der er nogen af jer herinde, der sidder avanceret i forvejen og arbejder med sikkerhed WordPress til daglig, så er det her ikke præsentationen for jer, tror jeg. Men for rigtig mange ellers, så vil I nok finde det her ganske interessant, fordi der skal i virkeligheden ikke så meget til at sikre en WordPress-løsning. Kort af mig, så er jeg 31 år. Jeg er oprindeligt uddannet IT-ingeniør. Har været konsulent i IT-konsulentbranchen i mange år hos Danmarks Radio. Og jeg har lavet WordPress siden 2008. Jeg har tre store passioner her i livet. Den ene er WordPress, den anden er kampkunst, og den tredje det er det, vi kalder personlig lederskab. Jeg ved ikke, om nogen af jer nogensinde har stødt på det emne herinde. Men de her tre, det er noget, jeg brænder for, og det er noget, jeg bruger rigtig, rigtig meget tid på. Men lad os kaste os ud i det. Vi har et ansvar over for vores kunder, når vi leverer en løsning. Vi har også et ansvar over for os selv, men endnu mere over for de kunder, vi skal levere de her løsninger til. Fordi, hvis I tænker over det fra jeres eget perspektiv og siger, hvad koster det egentlig, hvis min side er nede? Hvor mange af jer har prøvet betalingsgatewayen dernede? Er nogen herinde, der har webshop-løsninger? En der. Er nogen af jer, der har prøvet jeres betalingsgateway dernede? Det er ikke særlig sjovt, vel? Okay. Er der nogen af jer herinde, der har prøvet at få et site hacked? Der er mange. Nogle af jer, der har prøvet at få to sites hacked. Tre. Og der er en hel del. Jeg tror også, jeg er på den gode side i hvert fald en 10 sites eller sådan et eller andet. Det sker. Og det er noget juks, når det sker. Fordi det koster, hvis du er en virksomhed, så koster det penge. Det er direkte overførbar. Jo længere tid den her side er nede, jo flere penge mister du. Fordi det er tid, der direkte bliver omsat til penge. Og for de fleste, så gør de sig ikke så meget, de gør sig ikke så store overvejelser om det her, om hvad koster det mig egentlig? Mit første spørgsmål er altid, har du en plan, hvis din hjemmeside hackes? Jeg får en håndsoprækning herinde, hvor mange har overvejet, hvad de gør, hvis jeres side bliver hacket? En håndsoprækning? Det er ret imponerende. Det plejer ikke at være så mange herinde. Det er ganske smukt. Hvor mange af jer har skrevet den her plan ned? Det er ikke så mange, så de fleste af jer er nødt til overvejelserne. Okay, jeg kan afsløre sådan en ting herinde, at man har lavet noget research, og man har fundet, at de folk, der skriver deres mål og deres planer ned, har markant større sandsynlighed for os at føre dem ud i livet. Fordi i det øjeblik er sitet hacked, og man er sådan, panik, og jeg var i gang med 10.000 andre ting, og jeg skulle også lige hente børn i børnehaven, eller jeg skulle lave aftensmad, og hvordan fanden var det nu lige, så glemte jeg en ting undervejs. Hvis den er skrevet ned, så er det markant nemmere at handle på den. Så er de, der så, nu så jeg ikke, der var ikke så mange, der havde hånden op i forhold til at have skrevet den ned. Velkommen til. Hvor mange af jer har prøvet den her plan af? 1, 2, 3,
4, 5, 6 mennesker. Hvor mange er vi herinde? Der er en 30 stykker. Så jeg vil opfordre jer til, at hvis I tager jeres hjemmeside seriøst, så have en plan og prøv den af. Simpelthen sige, virker min backup? Virker alle de her ting, der er rundt om, når det går galt? Fordi det er derfor, militæret træner hver dag. Det er derfor, brandmændene træner hver dag. Politiet gør det. Fordi en ting er at vide det, noget andet er at gøre det. Okay. Så hvad er sikkerhed egentlig? Når vi snakker rundt omkring nu snakker vi bare rundt omkring WordPress-løsning, et WordPress-website. Hvad er sikkerhed? Jeg kunne godt tænke jer, hvis I lige vendte jer rundt til sidemanden, satte jer to og to eller tre og tre sammen, hvis det passer, lige brug en minut på at snakke om, hvad gør I egentlig med jeres website? Og hvad er sikkerhed for jer i forhold til websitet? Nu skal I lige interagere lidt med hinanden. Vær snartig. Og hvis vi lige får lidt ro herinde igen. Jeg kan se, der er nogle, jeg kan høre, der er nogle rigtig entusiastiske deroppe, der er faldet i snak. Er der nogen af jer herinde, der har lyst til lige at række hånden op og måske dele, hvad I har fortalt til jer sidemand? Nogen herinde, der har lyst til at dele det? Ingen, der har lyst til at dele det? Okay. Jamen, det er også i orden. Det er helt i orden. Jeg spurgte bare, om der var nogen, der har lyst til at dele det, I har snakket om, omkring sikkerhed, og hvad gør I for jeres egen forretning, eller website, eller for jeres kunder? Der, ja. Vi var med omkring på meget kort tid, men der er forskellige vinkler. Der er jo den helt basale med, at sådan noget for at have nogen i kraft, at du skal gå ind på din side, og hvad er det, og ting der. Over til en bank, der har der i over et andet sag, lige nu, det der med, at sikkerhed er også en, der er en god bagger. Så vi har noget omkring hvordan noget sådan, man kunne sige credentials, noget omkring folk der logger ind, sørger for at folk ikke bare kan hoppe ind, og så også noget backup. Ja. Mm? Og så er der alle det her omkring alle de her plugins, som jo er kendt for, at man ikke skal lade sig lille plugin yderligt og bare op. Tænk lidt over at tage det ud. Så er der alle de plugins, som kan gøre noget for din sikkerhed. Mm? Og så er der alle det her avancerede noget, der som rigtig i dybden. Men du kan også implementere en række tekniske foranstaltninger. Som jeg hører ind under den her minimand her. Ja. Så bredt omkring og enige om, at det er langt de fleste nok, der får lidt inklusiv os selv. Ja. Tak for inputtet. Det var rigtig god input. Jeg kører sådan en stor multi-site løsning. Ja. Altså hele backend, det er altså produceret. Så det er sådan en crash-plan, det er altså bare at slette alt i på serveren og lægge det hele op igen, det er ikke klar lang tid. Okay. Så backup og kryptering af databasen? Ja, og så kun efter det plugin fra altså, skorteret og opdateret plugin, som jeg
supporterede og opdaterede plugins. Ja. Derop. Og der har jeg haft et par angreb, og det er egentlig sidste år, der har været det største problem. Det er det, der har bragt det ned, altså det, at man er blevet hammerløs fra bots rundt omkring i verden. Og der har PHP nok ikke til altid kunne løse problemet. Der har min oplevelse været, at der skulle man have gået til access, altså man skulle afvise det på hoveddøren ved webserveren for at faktisk virke. Og i de tilfælde, hvor man har en meget simpel website, der kun tilgås af få mennesker, så få mennesker har admin adgang, der er det super effektivt at simpelthen bare at køre på IP-numre og så videre. Det kan være lidt besværligt nogle gange, når man ændrer det, men altså, man kan godt lægge 10 IP-numre ind for sikkerheds skyld og adgang fra mobiltelefoner og så videre. Det er stadigvæk meget, meget effektivt i forhold til at lukke med eller flytte login-slik, altså de to ting. Men man skal sådan set undgå at få dem ind på PHP i første omgang, fordi det alene gør, at den brænder varm, så at sige, at lukke ned. Det er min grundlæggende erfaring selvfølgelig, altså at have en server-side backup, der kan huske på, der er et par timer eller en dag gammel, ikke? Det er også cool. Ja, tak for inputtet. Og en sidste. Der. Ja, jeg skal være med at sætte det udsat for mange, en del ud for vores angreb på noget af mine websites. Og det er simpelthen lukket for lige at bruge to-factor-login. Så to-factor-login, ja. Tak for inputtet. Hvad hedder det? Det hedder Theme My Login. Okay, lad os lige hoppe videre. Der kom nogle rigtig gode input her. Der var noget snak omkring, hvordan forhindrer vi folk i at logge ind. Vi har noget, hvad der er gået galt, når først de er kommet ind. Hvad gør vi egentlig med at back up og sådan noget? Min egen definition, også en, som er delt af andre, jeg er ikke opfinderen af den her. Men det første, vi altid kigger på, det er at sige, at vi har noget beskyttelse. Noget, vi gør passivt egentlig. Beskyttelse er passivt i forhold til et website. Det er det spørgsmål om, låser du egentlig din hoveddør? Det er adgang til WordPress-administrationen, til jeres FTP, til jeres database, til jeres cPanel eller hostingudbyderens kontrolpanel. Lige i dag der fokuserer vi godt nok kun på WordPress-administrationen, men det er en masse tiltag. Netop det her med, hvad for nogle IP-adresser har der lov til at komme ind, hvad for nogle brugernavne osv. Det er egentlig, hvad man kunne kalde passiv beskyttelse, for vi sidder jo ikke sådan aktivt og afviser alle døren. Det laver vi en applikation om og klarer det. Det næste niveau er det, vi kalder overvågning. Hvor vi kigger egentlig efter mistænksom aktivitet. Siger, er der lige pludselig 1000 login-forsøg i timen, så er der nok noget galt, der er nok noget under opsejling. Og det er sådan noget som at sige, jamen, hvis vi bare sætter larmer på alting, så ringer den der alarm hele tiden, fordi det internet, vi har i dag, der er masser af automatiserede bots, der tøffer rundt på nettet, så kommer de forbi en side, og så tænker de, okay, nu scanner vi bare efter de mest almindelige svagheder, så begynder vi at hamre løs, så ser vi, om der er hul. Nogle gange er der hul, nogle gange er der ikke. Men herimellem, der er e-mail-alarmer, eller det kan være en sms-alarm, eller hvad I nu foretrækker at få, men at kigge efter de rigtige ting. Det er sådan noget som at sige, er der nogen, der lige pludselig begynder at logge ind, forsøger at logge ind, med den adminbruger, der som regel, så skal der ikke være meget mere end en, måske to adminbrugere på et site. Hvis det er et rigtig stort site, så kan vi selvfølgelig godt komme over. Men er der nogen, der logger ind med den adminbruger, så er det meget rart at få en e-mail om det. Meget rart at få en e-mail, der fortæller en, hey, der er en adminbruger, der er logget ind. Og hvis du ved, det var din adminbruger, så tænker du nok, det var ikke meningen. Det er i hvert fald ikke mig, der er logget ind. Så betyder det, at man skal til at gøre noget. Så skal man til at handle. Og en anden ting, det er også at lave regelmæssige malware scans. Nogle gange er der nogen, der er sluppet ind af en bagdør, noget man ikke havde opdaget. Der var et hul i et plugin, der ikke var blevet patchet. Malware scans fortæller jer, når det er gået galt. Udover det, så har vi også at kigge efter ændringer i filer. Scanner dagligt efter filændringer på serveren. Får en e-mail, hvis der er et eller andet, som ser mistænksomt ud. Et eller andet, der har ændret sig, som det ikke burde.
siger, hvordan skal jeg overhovedet holde øje med alt det? Jeg har også 1000 andre e-mails. Jamen heldigvis så har vi nogle plugins, der klarer de her ting for os, som kan filtrere det meste støj fra og levere det mest relevante til. Jamen, det kommer vi til lidt senere. Det sidste niveau, det er reaktionen. Det er, hvad der skal ske, når det er gået galt. Fordi det er bare faktummet. Det er, at når vi snakker internettet i dag, så er der, jeg ved ikke om nogen af jer, der har hørt om de her zero-day threats og zero-day vulnerabilities. Det er alle de her, det er alle de her sikkerhedshuller, hvor at der var ikke nogen, der kendte hullet i forvejen. Ergo kunne vi ikke have lukket det. Det er nyopdaget. Fuh, så ligger der 6.000 sites ned. Det sker. Det kan også være, at I ikke engang er med i en af dem, at det ikke er et, hvad kan man sige, et automatiseret angreb, men jeres forretning bliver målrettet. Der bliver målrettet et angreb mod jer. Der er også mulighed for, at der er et hul. Målrettet angreb er nogle af de mest sjældne, men det er også nogle af de farligste, fordi at ofte så har det intet at gøre med systemet, og alt at gøre med mennesken, der sidder bag systemet. Så det at vide, hvad I skal gøre, eller hvad I gør i virkeligheden, når I er kommet ud og svømme, og sidder der og tænker, åh, nu mangler alle mine oplysninger, eller mit site er nede, eller jeg har en anden forside med nogle nøgne bryster, eller et eller andet, jeg ikke havde bedt om, ikke? Det er den dag, det er den verden, vi lever i. Udfordringen med alt det her, det er, at for rigtig mange, så er det ikke gået op for dem, hvor vigtigt det her egentlig er. De har ikke overvejet, hvad det betyder for deres forretning, eller for deres brand, eller for deres, for deres virksomhed, når et site er nede. Fordi en ting er at sige, nej, okay, mit site var nede i 4 timer, men i de 4 timer blev det måske blacklistet på Google. Det blev set af en 200-300 besøgende, som tænker, ej, jeg skal i hvert fald ikke tilbage dertil, fordi Google, min Chrome, som har malware-scanner inde i, den sagde, alle de røde alarmer gik, og du ved, jeg kommer ikke tilbage til den webshop. Det er stensikkert. Det er stensikkert, at hvis jeg skulle ind og købe mælk på nettet, ikke? Jeg skal ikke tilbage til den der, ikke hvis der har været malware, og det spreder sig lynhurtigt. Det spreder sig fra det ene øjeblik til det andet. Fordi det næste, der sker, det er på Facebook, I skal ikke gå ind på nemlig.com, eller hvad end det nu er for en site, der handler med mælk på nettet, og der var malware, væk fra det. Og det næste, der sker, det er en historie af medierne, hvis man har bare et brand, der bare er en lille smule på radaren. Så derfor er udfordringen for folk til at forstå vigtigheden af det her. Også jer som brugere, som administratorer, som udviklere, det er at forstå, hvorfor er det her vigtigt? Og rigtig mange gange, så kommer det ned til, at dem, der enten sidder med sitet eller administrerer sitet, der er nogen, der ikke har taget ejerskab for det her et sted undervejs. Jeg er stødt på den her rigtig mange gange, hvor man kommer hen, og så siger man til applikationsudviklerne, så siger man, okay, så hvad gør I for sikkerhed? Sikkerhed, det er infrastruktur, der klarer det. Nå, cool nok, så går vi over og snakker om infrastruktur. Hej infrastruktur, hvordan klarer I sikkerheden for jeres site? Sikkerheden? Det er applikationsudviklerne, der tager sig af det. Okay, jamen, så spiller vi ligesom den her bold lidt i ring. Ikke? Og mange gange så handler det egentlig om at skabe en forståelse omkring den her vigtighed. Jeg ved ikke, om nogen af jer har set den her før. Kompetencetrappen. For de fleste så starter det på det her niveau, der hedder ubevidst inkompetent. Det er det niveau, hvor vi ikke aner, der er noget galt. Vi har bare vores dagligdag, du ved, sikkerhed, det aner ikke, hvad noget er, du ved. Jeg har hørt om det en gang på TV2 News eller sådan et eller andet. Der var noget med TV2 eller et eller andet, de fik hacket et site. Men det er egentlig ikke noget, der er på min radar. Det næste er, at man bliver bevidst kompetent, så tænker man, dammit, der er noget her, jeg skal sørge for at gøre. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg gør det. Det er på min radar. Og det næste, der så sker, det er, at man bliver bevidst kompetent. Det er, at man skal gøre det hver eneste dag. Og det sidste skridt, det er så ubevidst kompetent. Det er der, hvor man har fået succes med det, så altså, man skal ikke engang tænke over det. Det er lidt ligesom at cykle. Kan nogen af jer huske, da I lærte at cykle? Starte med sådan en pind bag på cyklen, og så mor eller far, der rendte bag jer, og så cyklen slingrede, og I havde nok også nogle støttehjul på. Før eller siden, så fik I lov til at smide støttehjulene, og så langsomt så kunne I cykle rundt i den der gård. Vi blev i hvert fald ikke smidt ud med en hjelm på, og så ud på vejen og blandt bilerne som det allerførste. Det tog noget tid, før vi havnede der. Men nogle af de kundetyper, som jeg støder på, er ofte dem her. I kan måske genkende nogle af dem. Det er den første af den her, der hedder
Jeg ved godt, jeg burde gøre det, men jeg aner ikke rigtig, hvor jeg skal starte, og hvad nu, hvis jeg ødelægger noget? Er nogen af jer herinde, der har stødt på den nogle gange? Der. Ja, det er sådan klassikeren. Det handler oftest om, at folk de aner, de ved faktisk ikke, hvor de skal starte. De er virkelig bange for at gøre mere skade end gavn, fordi de er klar over, at de har meget svært ved at ødelægge noget. Særligt med WordPress. Der er det næsten, i hvert fald når vi kommer til det her, det er svært at ødelægge noget. Så har vi dem her, der hedder, der er ingen, der gider bryde ind på min side. Jeg har ikke noget, de vil have. Okay, hvor mange herinde opfatter sig selv som den kategori? Okay, så der er mange herinde, der siger, der er ikke nogen, der vil have noget på mit site. Okay, så har vi den sidste her, der er sådan, det er når det første er gået op for dem, at der er faktisk folk, der bryder ind. Så siger, hvad er det egentlig, de der hackere, de vil have hos mig? Hvis jeg har ikke nogen betalingsløsning, jeg har ikke noget som helst. Nej, men du har nogle andre ting, de gerne vil have. Fordi hvis du er en af dem her, du bare kan ikke lidt genkende, så er du faktisk målgruppen for hackerne. Fordi de seneste statistikker her fra 2014-15 viser, at de sites, der brydes ind på allerflest af, er de her små og mellemstore virksomheder, som ikke har allokeret bare lidt ressourcer til at tage sikkerhed seriøst. Og så ofte, fordi de prioriterer det ikke, så siger jeg, det er jo ikke os. Så de har gjort noget. Det svarer til, folk, der nu har jeg noget familie fra Jylland, ikke? De låser aldrig hoveddøren. Fordi hvem fanden skulle bryde ind hos dem? Hvor mange af jer her bor i København? Låser I dog hoveddøren? Ja, for ellers er der jo nogen, der bryder ind. Ikke? Det gør de ikke så meget over på Jylland. Eller over Jylland. Ja, måske i de større byer, men ikke ude for landet i hvert fald. Okay, så selv hjemmesiden den ikke. Hvorfor er det her egentlig vigtigt? Fordi hvad er det, de her hackere vil have? Selv hvis I ikke ligger inde med dankortoplysninger eller alle mulige andre ting, det gør I for øvrigt ikke, fordi det er Nets, der holder alle de der dankortoplysninger, eller hvem end I bruger som indløser. Men I ligger inde med nogle brugers adgangskoder, I ligger inde med deres loginoplysninger, I har nogle gange personfølsomme oplysninger som navne, adresser, telefoner, det er særligt hvis I har en webshop. Så har jeg også noget, der hedder serverressourcer. Det kommer vi ikke til at snakke så meget om i dag, men serverressourcer bruger vi egentlig bare til at bryde ind på flere sites. Og siger, hvorfor det her? Det er jo bare, jeg havde bare et par hundrede brugere på min blog, der sidder og skriver og sådan noget, og nu så blev min blog hacket. Og hvorfor er det overhovedet vigtigt? Fordi det giver adgang til de her ting. Så hvis du, jeg vil næsten våge den påstand, at selvom vi er blandt erfarne mennesker herinde, nu siger vi erfarne, så er der garanteret nogen af jer, der bruger det samme password, det samme brugernavn til alle de her konti. Det sker ikke for, ja, alle sidder og siger, nej, det gør vi ikke. Det sker ikke, at det siger, at statistikkerne siger noget andet. Og vi snakker altså ikke små statistikker her, vi snakker blandt et stort database breach, hvor der blev snuppet 20 millioner brugernavne og logins. Og det viste sig, at noget nær 73% af den her, det viste sig, at de brugte sådan nogle passwords som 1234, QWERTY, deres fødselsdato, et eller andet andet, som var tåbeligt nemt at gætte. Og udover det, så var det jo samme password, de brugte alle steder. Og hvorfor er det interessant? Fordi hvad nu, hvis jeg kan få adgang til din Facebook, så kan jeg få nogle langt mere personfølsomme oplysninger. Nogle af jer, der har hørt om identitetstyveri? Ikke så rart. PayPal? Den er altså heller ikke værst at have adgang til, vel? Den har som regel adgang til kundens dankort. Så kan du placere en eller anden betaling i Hviderusland. Nogle af jer, der har læst PayPals behandlingsbetingelser? En derop. Har du nærlæst dem? Så ved du også godt, at man kommer til som forretning. Hvis du er forretningen, så er det dig, der hænger på pengene. Så du kan vælge den helt forretning ved at ligge den her kunde, han ligger lige en order for et par hundrede tusind i Hviderus, fra en konto, der er hacket. Dokumentation. Det PayPal kommer og siger, at vi skal have pengene tilbage. Hvor mange virksomheder herinde kan klare at miste en order på 50.000? Ikke så mange. Og det er simpelthen fordi brugerne, de anvender bare de samme brugernavne og adgangskoder alle steder. Og så kan du godt sige, jamen det jeg har sejt, jamen jeg gør ikke, nej, men dine brugere gør. Så derfor har vi et ansvar over for de kunder, vi enten leverer løsninger til, eller også over for vores ellers brugere.
Og så udfordringen her, det siger, hvordan er det, de her hacker egentlig for, hvad er de mest almindelige metoder? Nu virker, hvis der er nogen, der har erfaring med IT-sikkerhed, så siger de, der er mange flere metoder end det her. Det er rigtigt. Der er rigtig, rigtig mange metoder. Men lige nu, så er det bare de mest almindelige metoder, dem som folk oftest falder i med. Og det er administratorbrugeren uden et tilstrækkeligt sikkert kodeord. Hvor mange af jer her kan sætte sig ned på jeres maskine lige nu og taste jeres password til administratorkontoen uden, altså bare ud af hovedet, der bare kan sætte sig ned og taste. Man får en håndsoprækning. Så 70-80% af det her lokale kan deres kode i hovedet. Jeg kan love jer for, at hvis I kan koden i hovedet, så kan en maskine også. Den bliver gættet på indenfor, hvis jeg har tilstrækkelige ressourcer, så snakker vi 20 minutter. Højst sandsynligt. Ingen gang 2 minutter. Så er den der konto, den er åben. Det næste, der sker, som der også blev nævnt her, der tror jeg, det var, plugins eller temaer med usikker kode, det er oftest ikke WordPress. WordPress er vanvittigt sikkert. Det er nok et af de mest sikre systemer, jeg har stødt på, altså open source systemer. Men det betyder altså ikke, at fordi at alle kan jo skrive plugins, alle kan lave temaer, men ikke alle har sikkerhed i tankerne. Så nogle gange så bliver man også offer for den. Så er der manglende opdateringer af systemet. Det er en, jeg ser rigtig tit. Der sker bare... Altså, vi opdager jo, der er fejl i koden. Der er sikkerhedshuller. Nå, men så må vi jo tage os af dem. Vi laver en opdatering, men folk skal stadig opdatere. Så er der malware lokalt på maskinerne. Hvis man har kigget på nogle underlige kattebilleder, eller sixpacks, eller bryster, eller hvad har man nu været rundt og kigge på nettet, ikke? Så er der malware på maskinen, der er blevet installeret en keylogger, væk af password og brugernavn. Det er ikke det, der sker oftest. Og det sidste, så det er den her, det behøver jeg næsten ikke at nævne til jer, hvis noget er gratis i produktet, særligt hvis vi snakker premium plugins. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg er blevet introduceret til folk, der siger, ah, men jeg har bare lige downloadet det her gratis premium plugin, som der ellers er betalt for, men jeg skal bare lige prøve det. Ej, nogle af jer, der har gjort det, sådan, de fleste folk, jeg hører den fra, spørger jeg, har I gjort det overvejelsen, hvorfor det var gratis til at starte med? Altså, der var måske en årsag til, at det her lå på Pirate Bay eller et eller andet sted. Folk, I skal huske at tænke på, at altså, når noget er gratis, så er det jer, der er produktet. Det er Facebook, I er også bare deres produkt. Det er det, vi er. Vi er bare en statistik, der samler information sammen. Der er bare nogen, der gør nogle lidt mere ondsindede ting med jer som produkt, end andre steder gør. Så løsningen på de her ting kommer til at udmunde sig, at vi skal have dækket nogle af de her områder af. Det første, det er, at vi kommer ind under beskyttelse. Den her administrator uden tilstrækkeligt sikkert kodeord. Det her, det kan både være til jer selv, det kan også være til jeres kunder. Det er, at for det første, så det der password, som I kan huske i hovedet, det er no-go. Minimum 22 cifre, tilfældigt sorteret. Så siger man, hvordan fanden skal jeg huske dem? Det skal du heller ikke. Du skal bruge en service som 1Password, LastPass, lignende services, der kan opbevare et master password for dig. Så det næste skridt, det er two-factor authentication, eller to-factor login, som det hedder på dansk. Det betyder egentlig, at det er ligegyldigt, om nogen snupper mit brugernavn og password, hvis de ikke også har min telefon eller et eller andet device, jeg er i min e-mail eller en ting. Man siger noget, man ved, og noget, man er i besiddelse af. Så hvis nogen stjæler mit password og mit brugernavn, så mister jeg ikke søvn om natten. Fordi jeg har two-factor login. De skal stjæle min telefon, og de skal stjæle min brugeroplysninger for at logge ind. Og jeg mener, hvis min telefon er forsvundet, og min brugeroplysninger er forsvundet, så har jeg nok opdaget det lang tid inden, og så har jeg fået lukket for de konti. Og så er det her, I har garanteret hørt, der er skrevet 1000 artikler af det. Den her, der hedder admin-brugeren, den skal bare ikke findes. Og det er det mest almindelige brugernavn, når sites forsøger at hacke, det er admin. Man prøver den som den allerførste. Og det første, der skal ske, hvis nogen prøver at logge ind med admin på sitet, det er, at de skal banes. Og med ban, det betyder så, at vi blacklister deres IP-adresse, de har aldrig lov til at komme tilbage igen. Fordi hvorfor fanden prøvede de at logge ind med admin? Jeg mener, den der IP-adresse fra Rusland, der prøvede at logge ind med admin,
Og nok ikke fordi han, du ved, han var nok ikke gået galt i byen, da han skrev .dk. Altså .ru og .dk, dem kan man godt kende forskel på alligevel. Så hvis man er lidt mere avanceret, så begynder man at whiteliste IP-adresserne. Whitelisting betyder, at man giver kun nogle meget specifikke IP-adresser lov til at få adgang til VP-admin. Det er næsten en af de bedste, man overhovedet kan have. Man siger, okay, jamen, jeg ved, det kun er min maskine, der må tilgå de her løsninger på VP-admin. Så jeg mister ikke noget søvn om natten. Der er ikke nogen andre, der kan. De har simpelthen ikke lov til at gå til den, hvis det ikke er min maskine. Og hvordan opnår vi så de her ting? Der findes en hel masse gode plugins til det, så I slipper for at lave en hel masse arbejde, fordi nogle andre har været så søde at lave det for jer. Det første plugin, jeg vil anbefale til det her, det er Sucuri Security. Det er by far et af de bedste, jeg har set. Det er ikke det mest brugervenlige, men det er sindssygt godt. Og med lidt, hvis man lige bruger Google lidt, så er det nemt at finde ud af, hvordan sætter man egentlig det her op. Det er nogle klik på nogle knapper. Man skal stort set bare installere det, så man kører det. Udover at trykke på nogle knapper. Det tager måske 5 minutter. Måske en halv time, hvis man aldrig har prøvet det før. Der er også nogle andre alternativer. Der er iTheme Security. Der er Wordfence. Og smadre gode løsninger, begge to. Det er mest et spørgsmål om, kan du lide barbecue-smag, eller kan du lide sour cream and onion? De gør alle sammen stort set det samme. Two-factor authentication. Der har jeg to varianter, som jeg anbefaler. Det ene er noget, der hedder Rublon. Det er både gratis og betalt. Ulempen ved det er, at du kan kun beskytte én af mine brugere med det. Og det kan godt være et problem, f.eks. hvis man har større sites. Så har nogen, der hedder Clef, lavet noget fantastisk, et fantastisk lille stykke software, som gør, at man aldrig nogensinde behøver at taste et password igen. Så det gør, at dit WordPress-site bliver password-frit. Så ingen af de vigtige brugere kommer til at have passwords. Det er en ret nice feature. Jeg bruger det på alle sites, jeg leverer nu. Og så, kan kunderne finde ud af det? Ja, de er alle sammen smartphones. De har mere eller mindre alle sammen smartphones. Og det kræver en lille app. Skal prøve at se her. Så kan man i hvert fald se den lidt på afstand her. Den har noget, vi kalder sådan en cleft wave. Så cirka sådan her ud. Det her, det er koden til passwordet. Prøv at gætte den. Og det eneste, I skal gøre med den, det er egentlig, at I har en kode til telefonen. Så holder man den her op foran, fordi login-formularen bliver erstattet af sådan en fin cleft wave her. Holder man den op, så synkroniserer den, så er I logget ind. Kommer aldrig nogensinde til at taste et brugernavn eller password igen. Og det er, jeg har haft en uges e-mail-konversation sammen med de her, der har bygget det, for at finde ud af, hvad det her nu er sikkert, og hvad nu hvis, og jeg kan stå inden for det. Jeg tager spørgsmålet bagefter, hvis jeg. Så har vi det her med temaer og usikker kode, og der er også nogle løsninger på det. Først er at blokere alle de her, vi kunne kalde dem underlige HTTP-forspørgseler. Hvad er en HTTP-forspørgsel? Det er bare nogen, der forsøger at ramme en specifik fil, for eksempel. Der er ikke nogen, der skal tilgå en specifik fil i jeres admin-folder på webserveren. Det er der ikke nogen årsag til. Det findes ikke. Der findes ikke en årsag til at gøre det. Andet end hvis det er WordPress selv, der spørger efter den. Så er der nogle super flinke gutter, der hedder Hack Repair. De kører en blacklist, en global blacklist. De holder øje med stort set alle IP-adresser, eller i hvert fald alle IP-adresser, de registrerer. Og hostnames, der forsøger at bryde ind på sites. Og så blacklister de dem. Fordi, jeg mener, hvis en IP-adresse fra Rusland har forsøgt at bryde ind på et site i Rumænien, så når den samme IP-adresse, den kommer til Danmark, og nok heller ikke, fordi han har tænkt sig at handle på det webshop, på din webshop, vel? Så hvorfor skulle han have adgang? Desuden så kunne man nogle gange også gøre sig overvejelsen og sige, sælger jeg overhovedet til Rusland eller Kina? Det er der, nu nævner jeg bare de to lande, fordi det er der langt de fleste forspørgsler kommer fra, af den slags. Så, sælger jeg noget til Kina? Sælger jeg noget til Rusland? Nå ikke? Hvad skal de så lave på sitet? Jeg kan garantere for, at de ikke tilføjer til jeres Google-værdi. Og
Så er der nogle mere avancerede ting, som at fjerne tilladelsen til at tilgå PHP-filer direkte i det, der hedder VP Include og VP Content. Der er ikke nogen, der skal spørge på PHP-filer direkte deri. Og det sidste, det er selvfølgelig at sørge for, at ens plugins og tema er opdateret. Og til det, der er vi så heldige, at de her tre firmaer, der hedder Sucuri, og iThemes og Wordfence, de har igen været flinke, og det er alt sammen bygget ind i deres plugins. Og de tilbyder dem endda gratis. De har også nogle betalte versioner, hvor man kan meget mere, men I behøver ikke bruge versionerne. Det er ikke nødvendigt med brug versionen. Ikke til at starte med, i hvert fald. Og til de her underlige HTTP-forspørgseler, der er der nogen, der har lavet noget, der hedder Barbecue, eller Block Bad Queries. De holder en global liste af forespørgsler, der ikke bør forekomme. Og så blokerer de dem simpelthen. Og når det plugin er installeret, det kræver nul setup andet, end I skal trykke på aktiver plugin, så kører det. Og derfra så er I sådan mere eller mindre home free for de fleste underlige forespørgsler. Så har vi noget manglende opdatering af systemet. Den her, det er den, som rigtig mange de falder i. Så kan vi sige, jamen, der er egentlig to regler. Det er, auto-opdaterer altid WordPress Core, auto-opdaterer de fleste plugins. Der skal være nogle meget specifikke årsager, til vi ikke auto-opdaterer plugins. Så siger folk, ja, men hvad nu hvis mit site går i stykker, når jeg opdaterer? Jeg kan garantere for én ting. Det er, I vil hellere have et site, der er opdateret og ikke virker, end et site, der er hacket og ikke virker. Det er så simpelt, det kommer ned til. I har ikke lyst til konsekvenserne af et site, der ikke virker, er hacket. Hvorimod, at når en autoopdatering, og der røg en sidebar, og min e-mailformular virker ikke i de der tre timer, indtil jeg finder ud af det, og så får jeg fat i, mine udviklere, og så får jeg fikset det. Det er okay, i modsætning til det andet scenarie. Der er heldigvis også to fantastiske plugins til det. Det ene, det hedder Advanced Automatic Updates, og det andet hedder Automatic Plugin Updates. Forskellen på de to er, at det første, det opdaterer alting. Eller man kan sætte det op til at opdatere alting. Man kan selektivt vælge det. Hvor er Automatic Plugin Updates, der kan man selektivt vælge, hvad for nogle plugins, der ikke skal opdateres. Der er nogle scenarier med plugins. Nogle niche-tilfælde, hvor man siger, det her plugin bør ikke opdatere sig selv automatisk. Og så kan man sige, du får ikke lov til at køre plugin-opdatering automatisk her, men resten kan jo godt få lov til at køre. Så har vi overvågning. Simpelthen hold øje med systemet. Er der noget, der lugter på det her system? Det kan være sådan noget som, bliver der oprettet? Hvad for nogle brugere bliver der oprettet? Særligt admin-brugerne. Jeg har alle sites, jeg overhovedet kører. Der får jeg en e-mail, hvis der bliver oprettet en ny bruger på det site. Jeg er så også lidt mere paranoid end de fleste. Men særligt admin-brugerne får jeg alerts om. Der skal ikke oprettes admin-brugere, uden at jeg ved, at de her admin-brugere skal være der. Og ellers så skal jeg i hvert fald til at lave et opkald for at finde ud af, er det meningen? Så er der notifikationer om admin-logins. Langt de fleste sites har ikke behov for, at kunden sidder med en administrator-account. Ergo, sørg for at holde øje med, hvornår logger admin ind. Og hvis de har en admin-account, så er det også rart at vide, hvornår logger den her admin ind. Fordi når admin logger ind på et tidspunkt, et arbitrært tidspunkt, klokken 3 om natten. Hvad lavede admin på sitet klokken 3 om natten? Hvorfor? Scan efter malware, scan efter filændringer i, hvad kan man sige, i hele installationen. Er der noget, der ændrer sig? Og herunder er det, at man holder det, der hedder en audit log. Det vil sige, man holder øje med, hvad ændrer sig. Man holder en historik over, hvad ændrer sig. Fordi når sitet bliver hacket, så er det 100 gange nemmere at rydde op, når vi ved, hvor de kom ind. Fordi hvis vi ved, hvor de kom ind og hvad de ændrede, så ved vi også, hvor vi skal kigge henne. Og så kan vi jo sådan rimelig hurtigt rydde op. Og vi har også en idé om, hvad var bagdøren til det her? Hvordan kom de ind? Fordi det er ikke nok bare at rydde op og sige, nu er alt godt igen. Næste dag, bang, så sejtet ned igen. Fordi der er en ting, som vi ser et mønster på, og det er, når sites bliver hacket, så bliver det hacket igen. Det er ligesom indbrudstyverier. Hvis hus først er blevet brudt ind i, så bliver det brudt ind i igen, og igen, og igen. Indtil der kommer en stor nok lås og en bisk nok hund til uden foran døren. Til at det er for besværligt til at bryde ind.
Og det er der heldigvis også plugins til. Nu kan jeg ikke læse dem op, fordi det er de samme igen. Det meste af det er dækket ind i de samme tre plugins. I behøver kun ét af dem. I kan bare vælge til, hvilken smag I gerne vil have. Det sidste, det er, hvad gør vi, når er først at et site er blevet hacket? Det er vores, hvad for en reaktion skal vi have? Jamen, det første, vi skal sørge for, det er, at vi skal have noget remote storage. Det betyder, at vi har et sted uden for vores webserver, altså der, hvor vores hjemmeside den kører, eller vores webshop, hvor vi har en backup. De to skal ikke ligge samme sted. Fordi hvis nu det hele brænder, så vil man gerne have det et andet sted. Det har I sikkert allerede lært. Vi er blevet tuet ørerne fulde af at have en backup af din computer, men du skal også have en backup af din hjemmeside et andet sted. Det er heldigvis også gratis at kunne få. Med remote storage, jamen, I kan vælge Dropbox, eller Amazon S3, eller en FTP-server, eller hvad er det, Google Drive. Pick your flavor. Der er rigeligt af dem, og de er alle sammen gratis. Og til små dagligdags behov, eller en enkelt firmas website, så er det de løsninger, der bliver tilbudt, mere end rigeligt. Og så vil jeg også gerne have en notifikation, hvis den her backup den fejler. Fordi jeg har mødt flere, der har haft en backup. Det havde de så ikke alligevel, da de så skulle bruge den. Den havde ikke kørt i 3 måneder. Det er meget rart at få en e-mail med den, når der sker et eller andet med backuppen. Og det sidste, det er test dit worst case scenario. Test det nu. Er der én ting, man altid skal gøre, så er det at prøve det af. Sig, hvad sker der, når min webserver den bliver wiped? Når min website bliver defaced? Hvordan håndterer jeg det? Har jeg prøvet det før? Har jeg prøvet, og nu var der der var nogen, der allerede havde en talk i, hvordan flytter du fra et lokalt miljø til din server? Det er den vej, vi skal ned af. Har jeg prøvet det før? Eller have nogen, I kan ringe til, når det sker? Jeg kan garantere for langt de fleste, så kommer det aldrig til at ske, hvis bare I følger de mest almindelige sådan, sikkerhedsregler. Og siger, okay, lad os bare lave en minimumsikkerhed. Det er lidt ligesom det årsagen til, at vi låser cyklen og sætter en pin kæde på. Så kigger cykeltyvene på den og tænker, den der kæde der, den gider jeg ikke bruge tid på. Videre, jeg tager de nemme cykler. Så for at summere op, så er det første, det er, at vi har et ansvar for både de sites, vi laver, og også de sites, vi selv har. Fordi det smitter af på forretningen, hvis de bliver hacket. Det smitter af på brandet. Så har vi snakket lidt omkring, hvad sikkerhed er, og hvad for nogle udfordringer, vi står overfor, og så også noget med nogle løsninger. Så tid til nogle spørgsmål. Okay. Super godt indlæg, synes jeg. Tak. Jeg er bare en kommentar. Måske har du også selv svaret på det faktisk, men i forhold til det plugin, du anbefaler, så kan man bare se, at i hvert fald iThemes Security Pro-udgaven, den indeholder nærmest nogle af alle de andre ting, også i forhånd af 2-factor-plugins for eksempel. Det er korrekt. Og så Security. Ja. Så har jeg oplevet den der WordFence, som også virker rigtig godt, men jeg synes ikke, den rydder ordentligt op efter sig, hvis man nu vil afinstallere det. Jeg oplever tit, den ikke sletter tabeller i databasen, for eksempel. Det er fuldstændig korrekt. Den rydder ikke sin database op, og den rydder heller ikke de caching-filer, den ligger på serveren op. Det har også været lidt en torn i øjet på mig. Jeg anvender ikke selv WordFence, men jeg har fået det anbefalet fra flere, der har god gavn af det. Så længe du skal af med det igen, så er det meget godt. Men jeg vil klart selv anbefale enten Sucuri eller iTheme Security. Og nogle af de her gratis plugins, jeg tilføjede undervejs som tillæg til Sucuri og til iThemes, er egentlig bare fordi, at de ting er i pro-versionerne. Men det er ikke alle, der har lyst til at betale for pro-versionerne, så de ekstra features kan man godt få via gratis plugins, og så er man egentlig ret godt kørende. Andre spørgsmål? Jamen det er virkelig. Det er i virkeligheden en kommentar, eller det er 2 kommentarer. For det første, jeg bruger også både iThemes, men jeg bruger faktisk også WordFence samtidig, fordi de har 2 forskellige opgaver, de løser parallelt. Men så synes jeg også, der er en ting, der er vigtig, man også skal huske på, når man taler sikkerhed, det er kommunikation. Fordi når det går galt, så er det en ting, at man har en recovery-strategi, og man har en, vi skal op igen. Men man har også nogle gange nødt til at kommunikere. Og der har man jo andre kanaler end sit site. Man har enten sin Facebook eller sin, Twitter eller hvad man har, men det er meget vigtigt at være åben og ærlig og hurtig op. Fordi det gør også, at man kan holde den der tillid til sine brugere. Ja, jeg er fuldstændig enig. Jeg er fuldstændig enig i det, du siger. Det ser man også hos de allerstørste brands, hver gang de oplever breaches på deres systemer. Så de lynhurtigt ud at sige, vi har oplevet breach.
vi melder tilbage senere, hvad det her handler om, fordi så får kunderne en tillid til, at de har i hvert fald styr på noget. Vi kan jo ikke garantere, at der ikke bliver spurgt ind. Men, så den sidste ting, det er, når man så alligevel har iThemes Security installeret, så start med at ændre VPA-adminurlen. Altså, noget så banalt gør, at man får fjernet de værste brute force bare. Ja. Sådan der. Cool. Tak. Mange tak, Jan. Tusind tak. Tak for jeres tid.